challenge. Så vi laver sådan en video, hvor vi smider for eksempel den her ud. Okay, nu gør smid ud i challenge. Jeg fortæller lige, hvordan man gør. Så vi har den her. Og så siger vi ligesom, måske sådan 1000 likes. Og det er godt at like. Det er godt. Så smider vi den ægte ud. Og subscribe. Så er det endnu godt. Så laver vi flere videoer. Så den her 1000 likes, for at vi smider den her ud. 2000 likes, hvis vi får... Nej, ja, hvis... 2000 likes, hvis vi skal smide den her ud. Og... hvad hedder det? 1 million. Ej, det vil være lidt overdrevet. 4000 på den her. Så, ja. I får lige husk at like og subscribe. Ja. Og I kan lige få tjek, hvor vi smider det ud. Vi smider det sådan. I må komme. Og så, ja, der kommer lidt menneske. Bare 13:35. Skriv ned i kommentaren, hvis du vil. Så ja. Hej alle sammen. Husk at like og subscribe. Vi ses.